Så spørgsmålet er, om I rammer hende først. Dam. Dam. Dam var så tid. We were met med Leslie Vej. Bomber klart. Bare klart! Hallo Marius, kan du ikke bage sådan en hjemmelavet kleiner eller sådan noget til i morgen? What? Marius han er double life. Ja, fuck! Ah, så længere den! Lad mig gå med i storm! What? Ja! Igen! Fuck! Det er gennem en væg, Marius. Jeg panierer lige nu. Jeg panierer. Hvis han skyder mig nu, ikke? Så er jeg fucking død. Hvad mener du, Marius? Du er vitterligt næsten fuld HP. Er du en retard? Jamen, jeg skal noget fucking storm! Lad mig! Nej, det gør det ikke. Fylder jeg dig op. Og så stille. Nej, han skal have den, Jacob. Han skal have den. Nå, han skulle have den. Jamen, det er mig, der er så forkert. Ja, jeg kan ikke give den længere fucking hen, mand. Er du mærkelig? Skal jeg kaste den op i dig, altså? Ja, så gider du ikke have den, mand. Fuck dig. Fuck dig, ærligt. Du burde fucking skydes. Du blev rejected. Jeg stadigvæk mener, ingen kan smide skud. Nej, ikke sådan. Jeg gider ikke mere, jeg kan ikke det her. Jeg kan ikke det her. Jeg gider ikke det. Ud. Jeg er så ligeglad om du nytter eller du ikke nytter. Du er irriterende, når du har en lommelygte i hånden, der blænder mig. Viser ikke han på. Sig, hold nu din fede skygger ud. Wow, Jonas! Det var fælles. Ja, jeg skal gå. Blåpullet! Det der her! Tak. Hold da kæft. Jonas, du er så fucking bøsse! Du er så bøsse, Jonas! Altså, Jonas, du sutter så meget fucking pik! Altså, du får pik hele tiden, Jonas! Pik højre, pik venstre! Pik! Du fucking tænker ikke på andet! Din lille bøsserøv! Fuck! Får du, Jacob? Kom nu, er det målstregen? Er det målstregen? Jeg kan ikke se. Hvorfor klæder så vildt? What? Jacob, nej! Jeg er fucking udover! Det er så godt ud! Fucking langt! Jeg ser bare det der dumme ansigt kigge på mig, når den kommer rundt i svinget. Nej, Oliver! Negro! Så jeg er en racekører, jeg. Hvor fuck er du? Kan du lige spawn? Vi skal også videre, ikke? Jamen, jeg tager det! Nej! Nick, den er godt. Den er 100% på din. Ja, det er jeg helt enig med. Du skal aldrig fucking køre igen, du skal ikke. Okay, tak væk. Og vi er back in business. Så er vi tilbage til Subway Day. Kondom. Og jeg hopper først. Okay, det er for ja. Seriøse gameplay nogensinde. No way. Not for Nickelman 2024. Okay, så interessant. Okay. Du har brugt den på fucking... Ej, hvad fuck er det der? Nej! Hvad fuck er det?
Nej, fordi jeg kan seriøst ikke finde jer. Jeg kan rent faktisk ikke. Altså, så er du bare camper et eller andet sted, eller hvad, ikke? Ui! Ej, jeg vandt det der! Ej. Sådan går det. Wow! Jeg fik et chok. Okay, jeg bliver bare gangbanget fra alle sider! Hvad sker